synes, det er da fedt, at man rigtig lidt kan være sig selv her. Man bliver meget nemt accepteret. Det er rigtigt, ja. Jeg var ikke den mest sociale person, og det håber jeg på at kunne blive her. Og så da jeg kom ud, var der sådan en helt vildt god stemning, og alle folk virkede så glade og festlige. Og så tænkte jeg, der vil jeg gerne være. Og så i Femmøller-agtigt noget, så er det ligesom, at du kan komme i, hvad du vil, om du er sådan en hippie, eller du er girls, eller det er alt sådan noget. Det er meget forskelligt til det. Sådan en som Ronja for eksempel, hun er jo helt fantastisk. Hun er så åben og ærlig og fantastisk og er klar på alt, nærmest når som helst. Altså, jeg var overrasket over, at hvor hurtigt vi trives her på skolen. Ja. Det gik så hurtigt. Man kunne ikke engang sådan lægge mærke til det, fordi det gik så hurtigt. Er drømmen så gået i opfyldelse? Det synes jeg, det er. Okay. Det har været et dejligt år.